Det her, mine damer og herrer, det er ikke en Mercedes GLS. Nej, det her det er en Mercedes Maybach GLS. Sådan en fin logo her. Det betyder, at det er det vildeste af det vilde, når det handler om overgjort, ekstrem luksus, som de overhovedet kan komme på nede i Stuttgart. Altså, vi snakker GLS og S-klasse, det er vildt, men overbygning. Vi snakker flødeskumskage og flødeskumskage med glasur. Vi snakker rødvin, og så snakker vi Amarone. Det her, det er det vildeste. Den her, hurtig sådan, den koster omkring 3 millioner i Danmark. Skal du lidt ekstra udstyr på, som den står her, omkring 5. Og ja, den er på mange måder pengene værd, og på mange måder er det også helt latterligt. Men lad os lige kigge lidt nærmere på den, fordi udgangspunktet er Mercedes GLS. Men der er et Mercedes logo op her, men så her foran, så har man, altså der er krom her, der er krom her, der er krom her. Det er ligesom det, man har gjort for at maybachificere den. Og selvom det ikke er stålkrom, så er vi ligesom med på, at det her det ser dyrt ud, og det er dyrt. Så er der farven, ikke? Totonet, smaragd grøn. Ekstra udstyr, 400.000 kroner. Men altså, det er fedt ekstra udstyr, og det er virkelig, virkelig en fed farve. Fælgene, 23 tommer, lidt over 100.000 kroner. Ja, det er fede 23 tommer fælge, ikke? Og skal I se her, når jeg skal ind. Se der, så kommer trinbrættet ud. Det her trinbræt, det kan tage 200 kilo. Så både mig og mine fede fætter, hvis jeg havde en fed fætter, det har jeg ikke. Hvis jeg havde en rigtig fed fætter, så kunne vi stå samtidig. Og det er jo fordi, når man stiger ind, så skal man ikke, så kan man helt raffineret, sådan her, stige ind i sin bil, uden det bliver bøvlet eller kompliceret. Lukker man. Skal lige. Så kører den igen. Og det er det, der er med den bil her. Alle de der små detaljer gør, at det ikke bare er en Mercedes, men det er en Mercedes Maybach. Vi kører ind, og så kigger vi lidt nærmere på, hvordan den egentlig er på vejen. Jeg har forrygende benplads. Perfekt. Chauffør. Assistance. Og den her udgave her er udgaven med 2 første klasses luksus sæder. Så selvom jeg sidder og føler, at jeg sidder ret godt her, ikke? Men det kan blive endnu bedre. Så jeg trykker på den knap her, så sker der nemlig det, at sædet foran kører frem, mit sæde ligger sig ned, og hernede, der kommer støttepuden op til min læg. Det her, det er dybest set Lufthansa Business Class Transatlantic, og det kan noget. Så nu sidder jeg her, helt afslappet. Og det er underligt som biltester, ikke at teste bilen, men det her det er også en del af testen. Fordi hvis du kører en GLS Maybach, så vil det formodentlig være herom, du sidder. Og så kan man sige, okay, nu sidder jeg og slapper af, men der skal ligesom ske noget mere. Der må være noget form for entertainment. Det kan vi også arrangere, fordi her er der et køleskab. Nu har jeg ikke taget noget med, men herinde, der kan ligge 2 flasker champagne. Nice and cold. Her kan der ligge 2 glas til champagne. Og så hernede, der er der kopholdere. Der er almindelige kopholdere her. Nu har jeg smidt min solbriller ned. Men så her, der er kopholdere til champagneglas. Så her, kan I lige se, så fæstner de lige, når du putter dem ned. Så tager de lige om bunden på et rigtigt glas champagneglas, i stedet for at man skal sidde med sådan en papkrus. Igen, der er tænkt på det hele. Kan du huske ham fyren i din skole, i din klasse? Ham, der altid havde lavet sin matematiklektier, og altid fik topkarakter, altid havde fuldstændig tjek på det. Det er sådan nogen som ham, der har udviklet den her bil. Og det gør, at der er nærmest ikke den luksusdel, der ikke er tænkt på. Og så tror jeg, Lotta? Ja. Står den i Maybach nu? Ja. Nej, det gør den ikke. Nu, ja, det gjorde den. Ja. Når den står i Maybach, så skifter den gear endnu mere smooth. Er endnu mere smooth over bumpene. Altså, jeg kunne faktisk godt næsten falde i søvn, mens jeg sidder her. Men det skal vi ikke. Vi skal teste bilen videre. Pointen er bare, at den her bil, den skal opleves her fra bagsædet af. Ja, der er jo også selvfølgelig en induktiv lader til din telefon og individuelle zoner til klimaanlægget osv. Og alle materialerne her er bare lækre. Prøv lige at se. Har ikke noget billig plastik bag. Læder.
læder, læder, læder. Loftet er læder. Selv hvis I kan se dernede, i brønden foran, hvor du har hernede, altså hvor du har din sodavandsflasker stående, det er lavet i læder. Det er den vildeste oplevelse. Og det der, I kunne se den lille bevægelse, det var et seriøst vejbump. Et af dem der, hvor hvis du havde kommet i din helt almindelige familiebil, så skulle du have haft nyrebælte på, hvis du havde taget det med 33 km i timen. Her føler man det nærmest ikke. Det er luksus i anden potens. Lotta, hvorfor er der ikke noget champagne? Ja. Det er onsdag. Det er onsdag. I Sverige drikker man ikke champagne om onsdagen. Det er først torsdag, ikke? Exakt. Ja, det er først torsdag. Det er lige før, at jeg ikke engang gider at tilkæmpe mig pladsen bag rattet, fordi det her, det er en meget god måde at teste biler på. Måske i virkeligheden, jeg skulle få Bertel til at køre bilerne frem, hvor jeg bare sidder her bag, jeg slapper af, mens vi tester biler. Food for thought. Og så skal der nok være en nævenyttig fyr derude, der sidder og tænker, det er meget smart, Henrik, du sidder der og slapper helt vildt af, men den der skærm der, den kan du slet ikke nå. Hvad så? Jo, så tager jeg bare den her skærm. Så har jeg alle tingene her. Så kan jeg her for eksempel lidt massage, det skal jeg have. Hot relaxing. Ja, mobilizing massage. Se, ej, det er godt. Jeg var ude at spille fodboldkamp, skal jeg sige, i går. Og når man er 43 og spiller Old Boys, så mærker man det dagen efter. Og så er det faktisk meget smart med sådan en mobilizing massage, fordi jeg har faktisk noget nede i lænden, der lidt sidder fast. Det er helt genialt. Og så kan det da godt være, at vi lige skal arbejde på... ja, først skal vi måske lige her. Inden jeg gerne have kørt solgardinet op. Ikke? Fordi det er bedre sådan. Og jeg vil egentlig også godt herover, fordi ingen grund til, at man skal sidde og se her i ømmer, mens jeg bliver masseret. Og så skal vi lige arbejde med lyset, for jeg er ikke sikker på, jeg synes, at blå er det rigtige. Jeg tror måske faktisk, at... måske vi skal over noget... ej, det bliver for tøset. Ej, blå er måske den bedste farve. Men i hvert fald, så kan du køre hele farveskalaen rundt her. Gul. Ej, det bliver blå. Så mens man sidder heromme og hygger sig, mens at... lort at køre bilen, så kan jeg simpelthen arbejde på alle de her ting. Og så effects. Nå, ja, det er så, hvis jeg styrer på klimaanlægget, så kan man se, om den bliver blå, hvis man skruer ned, og sort. Det her, det kan du bruge år og dag på at sidde og rode med, hvis du køber dig en Maybach. Det gider jeg faktisk ikke. Men det er bare interessant, at der er alle de her muligheder. Det siger bare noget om, hvordan den her bil er skruet sammen. Det er fuldstændig crazy, next level. If you can think about it, they'll do it. Og det er en meget rar tilgangsvinkel at vide, at dem, der har lavet din bil, de rent faktisk har gjort sådan. Når jeg er, så sidder jeg også her. Det der med lænden, ikke? Og så sådan en lændepude. Med logo på, så man følger også med. Og så ved man, så er der ikke flere hakker på ekstraudstyrslisten. Når man også har den der lille læderpude med Maybach logo på, så har man fået alt. Alt med. Jeg tror faktisk, jeg snor mig en morfar. Kunne man godt lide. Nå, den svenske krone er ikke, hvad den har været, så der er grænser for, hvor meget chaufførservice man får for pengene her. Hensidan, så nu er jeg selv kravlet bag rattet. Jeg kan heller ikke sigte om at sove hele vejen igennem biltesten. Fordi vi skal også lige tale om, at den her bil rent faktisk kører. Ude foran, der ligger en 4 liters V8 benzin AMG motor. Og den har 567 hestekræfter og 730 Nm. Det er hardcore sportsvogns præstationstal. Det er jo ikke en sportsvogn. Det er en gigantisk SUV. Så er det ikke lidt for meget, Henrik? Er det ikke sådan lidt over the top? Præcis! Og det er lige præcis det, Maybach handler om. Det skal være over the top. Og det er meget fedt, hvis man tænker, ja, jeg vil da gerne se den der Nissan Leafs logo foran lidt tættere på. Speederen i bund. Og så rykker den bare. Den her bil, den er 0-100 på lidt over 4 sekunder. Og i de her elbilstider er 4 sekunder jo ikke sådan kæben i det i øvrigt ekstremt dybe gulvtæppe hurtigt. Men bilen vejer altså 2,7 tons. Den er gigantisk. GLS'en er gigantisk. Som man nok har kunne se, så den udefra, så den her bil, den har sådan en længere akselafstand end en GLS. Det må være noget af det mest massive stykke metal, gummi,
plastik, læder, som Mercedes overhovedet har på hjul. Den er kæmpestor, den her bil. Og set i det lys, så skal den jo også have noget at arbejde med. Så det er det, du får. Og man kan sige, sagde du den hed 600, Henrik? I gamle dage, når en bil fra Mercedes-tiden med 600, så havde den en V12'er. Og jo, en S-klasse Maybach kører også med en V12-motor. Men her har man bare vurderet, nej, ved I hvad? Den der V8'er, den kan så rigeligt. Man har ikke brug for mere end det, og det har man faktisk ikke. Også fordi, ja, den er hurtig, men du har ikke som sådan lyst til at køre den hurtigt, fordi det er bare en luksusbil. Og apropos luksus, denne her luftundervogn, den er så vild. Jeg sagde det, da jeg sad omme bagved, men man mærker det, endnu når man sidder bag rattet, så ser man de ting, man kører over. Den er så vanvittig komfortabel og smooth. Og særligt, når man sætter den, som jeg sagde her, i den her Maybach-indstilling, jamen så mærker du ikke, at bilen skifter gear. Altså nu kører den her sidevej, og så prøv lige at fortælle mig, hvornår gearskiftene kommer. Du mærker det, ikke? Der kom et der. I kan overhovedet ikke se mig rykke mig. Der er ikke det mindste, der var et igen. Der er ikke det mindste bevægelse. Det er så next level imponerende. Så smooth den her bil kører. Så smooth en køreoplevelse den leverer. Som sagt, fra prisen er 3 millioner i Danmark. Så skal du have udstyr som den her, så er der en kvote. Fordi tingene koster lidt over 100.000 for alufælgene, lidt under 100.000 for de der komfortsæder, lidt over 100.000 for den her super lækre nappaleder ting, lidt over 400.000 for din todelte lakering udenfor, og så videre, og så videre, og så videre. Ja, det er en dyr bil. Altså som i, ja, den er dyr. Men jeg tror ikke nødvendigvis, de folk, der er til sådan biler her, de tænker så meget over det igen, fordi konkurrenterne, det er Bentley Bentayga eller Rolls-Royce Cullinan, og ja, de er også dyre. Så det er lidt, som det nu engang er. Ja. Men skal vi sådan se på målgruppen? Altså, jeg må sige personligt, hvis jeg havde den her slags penge, så ville jeg være lidt fristet af en Rolls-Royce Cullinan, men i virkeligheden, hvis jeg skulle have en super overdådig og luksuriøs firehjulstrækker, så ville jeg nok gå med en Range Rover. Fordi Range Rover har historien, det er en traditionel firehjulstrækkerproducent, og de er super cool og har masser af SUV-troværdighed. Denne her bil, den er helt suverænt og helt vildt komfortabel, men den har altså også en undertone af nyrig russer. Ikke så meget russere, de kører ikke så mange af den slags biler længere, men så araber eller kinesere. Og jeg kan godt forstå, at Mercedes eller amerikanere, de skal selvfølgelig caterer for de her markeder, de skal bygge biler til de her mennesker. Men jeg synes ikke, den er så classy. Så synes jeg, at en Range Rover er tanden mere elegant. Har lidt mere stil og elegance. Den her, den er meget krom og meget bling. Men det er temaet. Og Maybach handler, som jeg sagde tidligere, det er bare over the top og lidt mere glasur på. Det er, når noget er færdigt, så skal den bare have 10% ekstra. Og det må man bare sige, det har den her bil fået. Og det er vanvittigt imponerende, både for sådan komfort og luksussynspunkt. Men det er også for meget på rigtig mange måder. Så der er sådan lidt Eurojackpot vinder over den. Men den slags kunder er derude, så alle er respekt for Mercedes laver bilen. Jeg skal ikke bede om den. Der er for meget falsk krom, som i virkeligheden er plastik, og for meget lir og halløj til, at jeg egentlig ville hoppe på den, men jeg forstår ikke, hvorfor Mercedes laver den, og den er lige den der Maybach. Kan det blive mere luksuøst, så gør vi det on. Og på den måde, der er den på mange måder super vellykket, og super lykkedes bare. Wow. Og der skal alligevel lidt til, før sådan en relativ erfaren motorjournalist som mig bliver blæst bagover på wow-faktor, men der findes ikke, jeg har kun kørt ganske få biler, som når den her bil til sokkerhånden handler om komfort og luksus. Jeg vil ikke kunne leve med det der utrerede udseende udefra. Det er simpelthen for meget. Men skulle jeg bare sidde på bagsædet og sove herfra til Côte d'Azur eller Monaco, så har jeg svært ved at finde en bil, jeg hellere havde lyst til at sidde på bagsædet og sove på, end den her GLS Maybach.